Jo, jeg hedder Niels, og jeg er 34 år, og jeg røg ind i psykiatrien i december 2017, på grund af sådan ret voldsomt angstanfald, kaldt de det. Og jeg tænker, det vi skal snakke om, jeg forestiller mig, at vi skal snakke om min opvækst kort først, ja. Og så skal vi snakke om det, som det hele endte med, som var sådan et psykoedukationsforløb, som jeg gik til i 2 måneder. Ja. I foråret, efter jeg fik en diagnose, som hedder bipolar affektiv sindslidelse. Ja. Så det er ligesom det, det handlede om. Og så synes jeg, vi skal snakke lidt om at tage stemningsstabiliserende medicin og noget antipsykotisk medicin. Jamen, det er så fint. Så lidt om din opvækst der. Jeg skal sige, at Niels og jeg har talt sammen godt et års tid. Og det har så udviklet sig til, at vi skriver sammen hver dag. Niels sender en rapport, og når Niels skriver, så underskriver han sig altid Niels Palle. Fordi Palle er... Ja, fortæl lidt om Palle. Palle er min onkel. Og det som han er, nu er han jo også sådan lidt blevet til mig. Altså han... Når jeg bliver for meget Niels, kalder jeg det, så tænker jeg sådan lidt, kalder Palle, hvad vil Palle sige? Og tit så skriver jeg en dialog med Allan, eller en dialog til Allan, hvor jeg skriver sammen med Palle. Og så over tid er jeg sådan selv blevet Niels Palle. Som er sådan lidt ny identitet, som er ærlig og legende og kærlig. Og ikke så alvorlig og ikke så kritisk. Nej. Jeg har det problem, at alvoren kan komme snigende, og så bliver jeg til for meget Niels. Så skal jeg have fat i Palle. Så jeg kan blive Niels Palle igen. Er det ikke en fin indfaldsvinkel til, at du fortæller lidt om din opvækst der med din far og mor og søskende, og så var der Palle? Mit problem, det har været, at jeg voksede op med 2 psykopater, synes jeg. Min far, han kunne godt sådan nogle gange råbe af min mor sådan, hold nu kæft, din sindssyge møgkilling. Og vi skal jo vide, det er ikke et satireprogram, som i rytteriet. Nej, det er rigtigt, det her. Og så kunne han godt sige, skride ud af bilen. Og så kørte vi bare. Så sad hun på en resteplads et eller andet sted. Og så sad vi og græd om bag bilen, og nu forlod vi vores mor et eller andet sted. Og så var han... Så skulle vi tit væk ham om morgenen, også børn, for han kunne ikke komme op. Og så, det var så uhyggeligt at gå ind til ham, for han blev så sur, og så råbte og skreg han. Og så var det så nogle gange, hvis man sagde et eller andet til ham, for eksempel, at da jeg gik i gymnasiet, at vi havde for meget naturgeografi. Jeg synes, vores underviser, han fortalte alt for meget magmakammer. Jeg vil gerne høre noget om humangeografien. Så kunne han sige sådan, det er jo sådan lidt dit problem egentlig, at du ligesom, i stedet for bare at være til stede og gøre det, du skal, så problematiserer du ligesom andre. Du gør andre til problemet, i stedet for ligesom at se, at det er dig, der sgu er lidt off. Så kunne han godt være i perioder. Så lærte han mig også at windsurf og fiske og sådan noget. Men humøret skiftede. Jeg boede sådan nede i kælderen. Så jeg kunne sådan høre den måde, han tog i dørhåndtaget på, sådan, fuck man, i dag der bliver jeg sgu bare nede i kælderen, fordi jeg skal sgu ikke derop. Så var det også, når I skulle ud og surfe? Ja, så nogle gange, hvis vi skulle ud og surfe, så skulle jeg virkelig sådan passe på med, hvad jeg sagde. Hvis jeg sagde den mindste ting forkert, så blev han trigget, og så skulle vi ikke afsted alligevel. Det var simpelthen så ubehageligt, for jeg var så glad for at vindsurfe. Det er jeg stadig, at vindsurfe for i hvert fald 3 gange om ugen. Men det var fandme så ubehageligt, det der med, at man havde glædet sig, og det blæste, og man ville bare gerne afsted, og så blev det ligesom sådan, lige pludselig havde man sagt noget, og så kom vi ikke rigtig afsted. Måske kom vi afsted alligevel, men man vidste aldrig sådan helt, hvad der skulle ske. Og hvor er din mor henne i alt det her? Hvordan reagerede hun, og også dig i forhold til dine 2 yngre søstre? Hun græd meget, så drak hun lidt vin, tror jeg, når det var rigtig slemt.
Så jeg var meget sådan lojal over for hende. Vi var ude og kigge på en eller anden lejlighed, så, så kunne vi flytte derover og komme væk fra min far. Men efter jeg blev voksen, så synes jeg simpelthen, hun er ulidelig. Altså, fordi hun træder ind i sådan en offerposition. Og det gjorde hun også dengang, vi skulle have ondt af hende altid. Det var lidt ligesom, det var mig, der skulle være den voksne, og mine søskende, der skulle være de voksne. Så der kom sådan en alvor ind, som jeg jo stadig kæmper lidt med. I mange år så tænker jeg sådan lidt, det var sgu min far, der var helt galt på den. Men min mor, hun er sgu også rimelig meget ude af skide, synes jeg. Det der udtryk, rimelig meget ude af skide, det skal I bemærke, fordi det vender vi tilbage til, når Niels fortæller om sine erfaringer med psykoedukationen. Men jeg tænkte på, hvad det betød for dine tanker eller dine følelser i forhold til dine søskende, at det var sådan lidt kaotisk? Eller? Jeg kan huske Thea, min lillesøster, som også er her i dag, tit sådan, når der var rigtig meget skænderier om aftenen, der boede vi et andet sted, der boede jeg i kælderen, det var sådan lidt før det. Så hun sad altid sådan op på trappen og lyttede og ventede på, hvornår stopper de her skænderier. Og jeg sagde sådan til hende, det stopper aldrig, så du kan lige så godt bare gå i seng. Altså, men jeg følte sådan et kæmpe ansvar for de der søskende. Og synes, det var pisse synd for dem. Og absurd også, at nogle gange så kunne vi sådan sidde og spise, og så min mor, hun sad og græd, og min far, han sad og sablede hende ned, og så sad mine søskende og lavede en masse sjov ved siden af og sådan noget. Og så lige pludselig var det ikke sjovt alligevel, og jeg synes simpelthen, det var så træls for dem, at de skulle bydes det der. Skal vi gå til dine erfaringer, hvad der skete der, da du mødte psykiatrien, og du sagde, at du fik et angstanfald lige pludselig, og så... Ja, altså jeg fik et angstanfald, og så kom jeg ind på skadestuen, og det endte med, at jeg fik en masse sådan noget Oxapax, tror jeg, det hedder noget angstmedicin, som jeg tog, mens jeg blev udredt i psykiatrien. Hvor jeg var inde med sådan en psykiater, der hedder Søren, 4 gange og snak, og jeg lavede en personlighedstest, jeg skulle udfylde, og så spiste jeg de der angstpiller, jeg synes, de var sindssygt gode. Det var ligesom at drikke sådan 6 guldbajer, og det er bare vildt rart, når man har det rigtig dårligt, og får jo bedøvet hjernen. Så jeg var egentlig sådan ret hooked på det, og tænkte, jeg skulle have nogle flere piller. Og så fik jeg så også den her diagnose, bipolar, som jo så udløst, at jeg fik en sygeplejerske tilknyttet, og så fik jeg en medicinplan. Altså til sidste session med ham Søren, så kigger han op på mig, han har siddet lang tid og skrevet ned på et papir, han sad med og tænkte, og så sagde han, lige pludselig kigger han op på mig, Niels, jeg er fuldstændig overbevist om, at du har en bipolar affektiv sindslidelse. Og så rejste han sig op, så gik han også, så satte han sig ved computeren, og så tastede han lidt ind. Nu udskriver jeg en pilleplan til dig, tror jeg, han sagde. Og så kom der sådan et ark ud, så fik jeg den. Og så skulle jeg gå ned på apoteket, og så var det det. Så gik jeg så ned og hentede de der piller. Lamotrigine hedder det, og så sådan noget, der hedder Serokel. Det er sådan noget antipsykotisk, som jeg skulle tage om aftenen. Og så skulle jeg, der var sådan en optrapningsplan, det var derfor, jeg fik sådan en pilleplan. Jeg skulle sådan trappe op, indtil jeg kom op på den rigtige dosis. Og så skulle jeg så snakke med min sygeplejerske løbende, og så kom jeg ind og snakkede med hendes sygeplejerske lidt efter, og så var der det her psykoedukation, det havde de virkelig gode erfaringer med. En rigtig god psykiater, som kørte det sammen med hende, så det var meget, meget vigtigt, at jeg skulle komme med, og jeg skulle helst have en pårørende med, hvis jeg kunne få en med til det. Fordi at det er også meget vigtigt, at de pårørende, de ligesom det tager ansvar for ens udvikling og sådan noget. Og så det var jo fint, så jeg mødte op. Og det var en gang om ugen, eller? Det var i 2 måneder, sådan en gang om ugen. Nogle gange, så gik der, det var i foråret, så gik der 2 gange, eller 2 uger imellem. Kan du ikke fortælle, hvor mange er man, og hvad sker der der? Altså, der var en kvindelig sygeplejerske, så var der en kvindelig psykiater, og så var der sådan en stor sådan en projekt, så der lyste noget op med en masse grafer og sådan noget, som vi skulle se. Og så var der jo en masse psykiatribrug. Jeg tror, vi var 8. meget sådan forskellige alder. Og så var der en mandlig sygeplejerske, som lige var kommet ind i Randers-området, og han var med for ligesom at lære det her psykoedukation at kende. Ham sad jeg tit ved siden af. Og sådan, ja. Og så startede det ud med, at vi skulle lære om den her sygdom, den
forekomst, hvordan den forløb, og vi så nogle grafer, humøret kører op og ned, så kan man komme ind i rapid cycling, så kører det hurtigt op og ned. Her bliver det farligt. Så kan man blive, så er man impulsiv og deprimeret på samme måde. 13% bipolar begår selvmord og sådan noget. Så begyndte det. Og hvordan var det at høre? Var det hjælpsomt at være i det der psykoedukation? Eller hvad er dine tanker om det? Fortæl. Jeg er godt nok gift med en psykolog, men på trods af det, så... Jeg ved godt, der er forskel på en psykiater og en psykolog, men jeg vidste ikke, at der var så meget forskel. Det var meget sådan... Ham her fik Nobelprisen. Sådan her forløber det. Der er de der symptomer. Det var meget som om, at sygeplejersken så var nikket til det hele. De var bare fuldstændig enige alle sammen. Og jeg har det sådan, jeg ved, hvis man skraber lidt i overfladen omkring et eller andet emne, så er der jo aldrig nogen, der er enige. Så er alle jo uenige. Så jeg blev hurtigt sådan meget skeptisk og tænkte, I bilder mig et eller andet ind, altså. Det er jo ikke sådan her, det er. Hvad sagde det der psykiater, eller sygeplejerske, der sad ved siden af dig, hvad sagde han til dig? Vi havde været igennem et langt forløb, og til evalueringen, der sagde de, at der er nogen, der aldrig ligesom accepterer sygdommen, og så bliver de ved med at få det rigtig skidt og sådan noget. Og så rakte jeg hånden op, så sagde psykiateren, melder du dig ind i den gruppe, eller hvad? Så sagde jeg, ja, det gør jeg faktisk, fordi altså, jeg har ikke blevet overbevist. Og så begyndte hun at tale sig varm med tvillingestudier, som viste det ene og det andet. Det er biologisk. Og hun kom højere op, og sygeplejersken nikkede. Og jeg sagde, shit, man, hun er sgu psykotisk. Altså, hun har fuldstændig mistet kontakten til virkeligheden. Hvad fanden skal jeg gøre? Hvad fanden gør man i den situation? Altså, og jeg mener det helt, helt seriøst, at psykoser, det er noget, der sker mellem mennesker, når de taler sig virkelig varme eller et eller andet, og mister jordforbindelsen. Og så mens hun talte sig varm, så ham sygeplejersken, der sad ved siden af den mandlige sygeplejerske, han sagde sådan til mig, vi ved sgu ikke noget som helst om det her. Jeg tænkte også, at du skrev til mig om en af dine oplevelser i psykoedukationen, hvor psykiateren pludselig kom hen og sagde de der berømte ord til dig, som... På et tidspunkt så, det var i starten, der tror jeg det var måske første eller anden gang, fordi jeg har også skulle gå til sådan noget mindfulness gennem kommunen, og jeg synes, det var simpelthen så fjollet, altså... at sidde der med lukkede øjne. Altså jeg har det sådan, når jeg lukker øjnene, så bliver det bare helt mørkt, og jeg synes ikke... at der sker noget. Og det sagde jeg til hende, at jeg synes, det var fjollet med de der ting, der ligesom skal kunne løse alle ens problemer. Og så lige pludselig, så sagde hun til mig, du var helt ude at skide dengang, og du er helt ude at skide nu. Og jeg, det sagde psykiateren til dig. Det sagde psykiateren til mig. Midt i den der psykoedukation, ja. Ikke? Ja. Og Hun gentog noget af det, som din far havde sagt til din mor, ikke? Jo. Du er helt ude at skide, eller sagt til dig, du er helt ude at skide. Jamen, jeg tænkte virkelig meget over det der, er jeg ude at skide, og blev sådan helt selvvist sådan, hvad har jeg gjort? Fordi jeg ved jo, jeg har læst min journal, og den kan du læse sideløbende på internettet, at jeg har lidt for meget motorisk uro og sådan noget, og sidder de og tænker over, når man er inde i psykiatrien til samtale, så sidder de og registrerer sådan, så bliver man sådan helt... hvad har jeg gjort? Hvorfor er jeg ude at skide? Fordi det mente jeg virkelig ikke, jeg var. Altså. Ikke på det tidspunkt i hvert fald. Altså, det er jo pisse sjovt, ikke? Og sådan nu, når man er kommet ud af det. Men jeg synes kraftedeme også, det var absurd på en eller anden måde. Og rigtig trist, hvis man sådan køber ind på hele den der måde at snakke på. Synes jeg, det er pisse hamrende trist. Og det var så irriterende, at jeg havde det sindssygt skidt, og så skulle jeg sådan kæmpe et eller andet idiotisk kamp, fordi jeg var dybt afhængig af psykiatrien, som skrev attest til kommunen, så jeg kunne få mine sygedagpenge og sådan noget. Og så skulle jeg sidde og høre på alt det der pis, hvor jeg egentlig bare havde brug for omsorg og ro. Og man skal jo have sådan en diagnose for at kunne få ro i kommunen og sådan... Og
Kæft, tænkte, hvor var der bare meget støj, altså. Vi havde sådan depression som emne en dag. Så næste gang, så var det mani. Så da vi havde mani, det var sådan noget med, så skulle vi finde tegnene på, nu er det ved at gå galt. Og så er der en, der siger derinde. Så vi skulle sådan skiftes og udfylde sådan. Jeg har faktisk med sådan et schema, hvor der står forebyggelse ved hypomani-mani. Udløsende faktorer. Så er det den første. Hvad gør du, når du ligesom ved at komme for højt op? Kører på min motorcykel? Nej, før det. Vi skal have tegnene på tegnene. Jeg starter et eller andet projekt op. Nej, vi skal før det. Om så får jeg uro i fingrene. Okay, så er det godtaget. Så, okay, jeg sad og tænkte på samtidig sådan, okay, hvad skal jeg sige? Og så tænkte, hvad kan være okay? Sådan at, fordi hvis man ikke siger noget, så bliver sådan helt stille, så er det som om, så går hele psykiatrien i stå, synes jeg. Så siger jeg sådan, det er ret ubehageligt, men jeg vil gerne have det sådan køre, fordi de vil jo gerne have det køre. Så sådan, okay, jeg må hellere tænke over, hvad jeg skal sige, så det ikke bare går helt i stå. Det er jo tvang, synes jeg, der er i psykiatrien. Og man, der skulle stå noget på ens ark, og der stod sådan en sygeplejerske og skrev på sådan en whiteboard. Et her. Så jeg havde tænkt. Og jeg går på Facebook rigtig meget. Om det var godtaget, fint, så gik det ikke i stå. Og så var det sådan en handleplan. Jeg skal blive struktureret. Nej, det er alt for generelt. Noget andet, vi skal have noget andet. Og, sådan, og så til sidst så stod der sådan noget, ring til Ida. Er der ikke en anden, du kan ringe til? Det ved jeg ikke. Allan? Hvad med at ringe til din sygeplejerske? Så skrev sygeplejersken, ring til sygeplejersken. Og jeg havde det sådan ved det der. Jeg kalder det mønstergenkendelse. Det endte jo med lidt for mig at være sådan en antropologisk studie, synes jeg selv. Og et af de begreber, jeg kom op med, det er mønstergenkendelse. Jeg synes, det er sådan en god måde ikke at lave noget som helst. Altså man sidder og snakker om, finder alle de her tegn. Mit problem var jo helt åbenlyst for mig, at jeg var vokset op i de her to psykopater, og jeg var for alvorlig og ensom, fordi jeg ikke fortalte nogen om det, og jeg var pissehamrende ked af det. Altså, noget af det, som Allan og jeg vi har brugt rigtig meget tid på, som jeg stadig kæmper med, det er det der, at simpelthen kunne give slip og mærke, at jeg er ked af det. Og i stedet for at være ked af det, så har jeg bare skabt alt muligt op i hovedet, for og ikke at skulle forholde mig til, at jeg er pisse ked af det. Og jeg kan bare mærke nu, og det er også derfor, jeg har været så skeptisk, at hvis jeg har det rigtig skidt, ringer til en, der hedder Jonas eller Ida, og nogle gange Allan ringer, og så mærker den der forståelse, så kommer ked af det, hedder den. Og så bagefter, så kommer roen. Der er masser af biologi i mig. Mit hjerte banker, og blodet kører rundt i mine årer og sådan noget. Men det er sgu bare ikke på den måde der. Altså. Men et eller andet sted, hvis der er nogen, der har den der overbevisning, fred være med det. Men jeg synes godt nok, at det var en belastning, at jeg skulle have det presset ned over mig, alt det der, som ikke er den måde, jeg forestiller mig det på i hvert fald. Altså. Det synes jeg simpelthen, det var så pres. Det er også tvang. Tidt, når man snakker om tvang i psykiatrien, så er det meget sådan, man bliver spændt fast for sat strøm til hjernen eller et eller andet, og det er voldsomt. Men der er også en helt anden tvang, synes jeg, som er sådan den der hverdagstvang, at der lige pludselig bare bliver helt stille, så er der ikke nogen, der siger noget. Alle venter på dig. Det er også tvang, synes jeg. Eller at der kun er én måde at snakke om tingene på. Det synes jeg, det er også tvang. Så. Og så jeg har det svært med det der med de der piller. Altså. Så tænker jeg også på, at du mødte jo din psykiater som et menneske. Ja. Fortæl bare den historie. Efter psykoeducation, så en dag, så skulle jeg den anden vej, end jeg plejer at køre. Jeg skulle ind til Aarhus, bor sådan ude på Djursland. Jeg tog bussen, så gik jeg hen til bussen, så stod min psykiater derhenne ved bussen, og så gik jeg hen og sådan, nå hej, så det var kun os, så vi sådan snakkede med hinanden. Sådan. Og så begyndte hun at snakke til mig. Jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad hun sagde. Altså, det var noget med, at der lå et forladt hus i Rønde ved busstopstedet, og hun har altid lige gået forbi bageren på vej derhen og købt sådan en bolle, som hun så spiste, efter hun havde på arbejde. Og så inde ved det forladte hus, der var sådan nogle mange vinbjergsnegle. Og så tog hun nogle sneglene og puttede i posen, og så tog hun dem med i bussen og slap dem ud ind i Rigskov. Jeg tror, det var det, hun sagde. Og da hun fortalte, jeg sådan, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige til hende. Fordi jeg kunne slet ikke forstå, hvad fanden hun snakkede om. Altså jeg synes, og jeg har det sådan, psykiatrien, de er skide søde, og de ville mig det godt. Altså i bussen snakkede om, at hun havde boet i bofællesskab, og jeg voksede op i et bofællesskab, og vil gerne selv bo i bofællesskab.
at hun havde lagt hele sin lægeløn, og så var nogen, der havde landbrug, og hun var ligesom lægen, og det var skide godt og sådan noget. Men jeg synes kraftedeme, at det er nogle amatører, mange af dem, på den måde, at de kan sgu ikke snakke med mennesker. Det er simpelthen umuligt at snakke med dem. Det, Niels og jeg har aftalt, det er, at jeg læser et skriftligt dokument op. Martin kommer til at tale om skriftlige dokumenter senere i dag. Men hvordan man bliver defineret i sådan et officielt skriftligt dokument, som er udarbejdet af en socialrådgiver og en overlæge, der står her. Niels har haft symptomer på diagnosen bipolar affektiv lidelse i 10 år. Det er en kronisk lidelse, som vil give ham gener i form af hurtigt udtrætning, fokuserings- og koncentrationsvanskeligheder, manglende overblik, lav stresstærskel, korttidshukommelse. Altså, når man læser det, så korttidshukommelse, hvad? Niels har svært ved at forholde sig til aktuelle lidelse, som han skal lære at leve med, både privat og arbejdsmæssigt. Underforstået, han gør ikke, hvad vi siger. Han har brug for faste rammer i form af struktur og stabilitet, samt skåne hensyn og faglig sparring. Hvordan kom det lige ind? Da han har svært ved at sige fra over for opgaver, i det han nemt engageres og glemmer tid og sted. Man skal altså helst ikke blive engageret. Man skal helst ikke glemme tid og sted. Nå, jeg vil ikke læse det hele, men under opsamlingen. Niels har en kronisk lidelse, som vil medføre hurtig udtrætning. Det er også et pudsigt ord, ikke? Fokuserings- og koncentrationsvanskeligheder, manglende overblik, lav stresstærskel, korttidshukommelse. Det står der så igen. Det er svært at udtale sig om hans fremtidige funktionsniveau, da han ikke ønsker at tage stemningsstabiliserende medicin. Altså det her, det er et identitetsskabende dokument, som Martin sikkert vil tale om. Men når man får sådan noget, der er sort snak, ja, så føler man, at der er noget galt med en, eller hvad, Niels, og hvordan med medicinen, og hvad er dine tanker, hvordan føles det at få sådan noget her? Og jeg var inde til et møde på et tidspunkt, hvor jeg sagde, at jeg vil ikke tage det der medicin, for jeg fik det simpelthen så dårligt af det. Altså, jeg fik virkelig slemme bivirkninger, jeg synes overhovedet ikke, at det hjalp. Men jeg synes bare, at jeg havde mareridt og det ene og det andet. Og så, men så er de sådan, nå, men det var fint, og så kunne jeg prøve ikke at tage medicin. Det var der mange, der valgte fra, og så tænker jeg, nå, det var sgu da fedt, de hører mig. Men så når man læser sådan et dokument her, til sidst så står der, NHP afsluttes i lokalpsykiatrien, da vi ikke kan tilbyde ham yderligere behandling. Altså så var det sådan lidt præmisset, altså, at jeg skulle tage medicin for at være velkommen der. Sådan. Så på en eller anden måde, jeg havde godt sådan lidt fornemmelse af, at min sygeplejerske ringede heller ikke rigtigt til mig mere, da jeg ikke ville tage det der medicin, at nu er jeg skulle være at blive sådan lidt ekskluderet. Jeg var også selv på vej ud af det, fordi jeg synes ikke rigtigt, der var noget at komme efter. Jeg var der mest, fordi jeg skulle indkassere de der syge dagpenge, for at være helt ærlig til sidst jo, og begynde at få det bedre og sådan noget. Men altså, mit forhold til det der medicin, det var, jeg synes, de der Oxapax, der, de var jo skide gode. Ligesom at drikke de der 6 guldbejer, men faktisk så sige i dag, at det måske er bedre bare at drikke 6 guldbejer, hvis jeg skal være helt ærlig. Fordi at en af bivirkninger er, som en psykiater så sagde til mig, det er, at man bliver dum af dem. Altså, det sagde han så til... Hvor lang tid har du været uden medicin? Jeg stoppede jo der tidlig forår. Sidste år? 18, ja. Ja, sidste år. Ja. Kan du ikke fortælle lidt om, hvad du laver i dit liv i dag, og hvordan dit liv... Jeg startede på pædagoguddannelsen i Grenaa. Og det gjorde du sidste år i september? Det gjorde jeg i sommer, ja. Der er faktisk et par fra studiet her, som er med herovre. Og det er jeg skide glad for. Altså, jeg har også kunnet mærke sådan en ro, der faldt på plads. Jeg synes, jeg er på en måde sådan kommet hjem på den der uddannelse. Så har fundet sådan lidt mere en retning i livet og sådan noget. Det har hjulpet helt vildt.
Og kan du ikke også fortælle om nogle af de der projekter, du laver med din surf og så videre? Fordi når man læser det der, så er det jo lige før pensionen, tror man. Kan du ikke fortælle om nogle af de her projekter? Jeg har været med til at holde en stor festival ude på Djursland, der hedder Djursland Surf Festival, 2 år. Så har jeg startet et projekt op i noget, der hedder Mols Udvikling, som også er surf. Det hedder Mols Surfklub, hvor vi har unge lokale med ud at vindsurf en hel masse. Og nu er jeg ved at lave noget i Æbeltoft, også en sommercamp for unge, også på vindsurferen. Jeg er skidegod til at fundraise og sætte sådan nogle projekter, der er i værk, og arbejde med unge. Og det var også absurd i psykiatrien hele tiden. Jeg fik hele tiden at vide, at når man er bipolar effektiv sindslidelse, så kan man ikke arbejde med mennesker, fordi det er ligesom, man har en eller anden sårbarhed, og sådan, som gør, at man ikke kan klare det. Og jeg vidste bare, fordi jeg kom i den der surfklub og har undervist meget i vindsurfing, at det var bare ikke rigtigt, altså. Og der var også en dag, jeg gik til sådan noget fysisk træning, så var der sådan en Afghanistan-veteran. Og så mens vi var der, så ringede hans bostøtter og sagde til ham, at nu havde han altså fået taget hans dagpenge, fordi han havde glemt at gøre et eller andet. Og så gik han hen i sådan en maskine der, og så begyndte han bare at flå helt vildt i den og træne helt vildt, og folk begyndte at blive sådan lidt bange for ham, fordi han var en stor fyr. Og selv de fysioterapeuter var der også lidt bange for ham. Og så gik jeg op til ham, så sagde jeg til ham, prøv at høre, jeg tror sgu ikke, at du er vred, jeg tror faktisk, du er rigtig ked af det. Og så var han sådan, det tror jeg faktisk, du har ret i. Og så fortalte jeg lidt om, for jeg faktisk har oplevet det samme med at få frataget mine ydelser, fordi det var så på grund af en fejl, men jeg har haft den der kamp, og jeg kendte det og sådan noget. Jeg kunne mærke, jeg kan sgu sagtens snakke med andre mennesker, altså det er simpelthen bare ikke rigtigt, det her, de siger. Jeg synes, altså nogle gange, jeg var til et møde med en socialrådgiver fra kommunen og en fra for psykiatrien, og jeg synes, de sidder og taler sådan med hinanden om, de vil gerne have mig ind i et flexjob og sådan noget. Den måde, de talte om mig på, jeg havde det sådan, det er sgu ikke mig, de snakker om. Det var absurd, det er et absurd teater, det her. Hvem fanden er det, de snakker om? En, der ikke kan koncentrere sig og snakke med mennesker og sådan noget. Det er jo ikke mig, det der. Man kan godt lige blive lidt bekymret for dem, om de er helt ude af skide. Det er det. Skal vi ikke give Niels en stor hånd og sige tak? Stort tak til både Jael og Niels.